med Lizzie. Ja. Nu klappede kisten for sidste gang. Men hun ser en fod stik ud. Ja. Den er faktisk blå, når den er død. Ja. Ej, eller? Stop jer selv. Min datter står lige her. teaterbarn. Kender du det der med, at man har nogle virkelig løse boxershorts på? Ja. Så jeg kan mærke min. Så det er sådan lige... Ja. Det er lidt ligesom, når det ringer til... Meget hyggeligt. Det er sådan en bryllup eller sådan noget. Vil du mærke? Nej, ellers tager jeg. Det eneste, jeg bare vil sige, det er... Nej! Nu skal du bare slå mig at gå derind. Ah! Der er ikke nogen nøgne. Nej. Men det de kunne da meget let have været. Det håbede jeg på. Jeg har lige stået og skidt. Utroligt, du finder mig altid. Ja, ja. Jeg tror, jeg lige er efter dig. Men drage. Ja. Du drager. Jeg drager dig. Hvad for hver forestil? Jeg vil sige det sådan, at hvis der sker noget udvendigt herop, så er det simpelthen fordi, de spiller det, de skal. Nå, jeg tænker, skal vi videre? Du dufter dejligt, Frank. Tak skal du have. Hvad spiser I egentlig? Jamen, det var jo egentlig meningen, at det skulle være spejpølsmad og to spejpølsmad og en chokolademad. Ja. Men eftersom vi ikke har mere spejpøls, så er det så blevet chokolademad. Se. Og så sang vi det. Women in Shades. Women in Shades. Ja, vi sang sammen med Rasmus. Ja, vi sang sammen med Rasmus. Ja, vi var forkert til det her sted. Ja. Det er repertoireet. Ja. Og lige kan nano i den. Det er noget, jeg ikke har på med video. Det var rimelig ærgerligt. Jeg bare ligger knæv i. Pæsofan, skulle jeg fange. Og Frederik, du er så stille. Jeg skriver hilsner med tak og ønsket om en god sommer. Gud bevare dig. Tak for opmærksomheden ved min konfirmation. Det er ikke nok, at han ikke har opdaget det. Og det har vi på fint, hvis de opvarmede, ikke? Og så var det Silafin med den anden vej, så går Daniel og Christina, de går rundt om bagved os, ikke? Så vi ikke kan komme ind i lidt. Vi kommer bare sammen til at gå på så langt. Ja, det var, jeg håbede lidt, det blev udviklet sig til en konge alene. Nej, hvor er de alle sammen henne nu? Jeg forstår det, ikke? Hvor er de henne? Skal der noget pulver op også? I got that. Det står for hans regning. Hvad havde du troet? Det ved jeg ikke. Du så bestemt ud, og tænkte, hvad? Nu? Jeg skal stemme. Gud, fik Cecilie det der jern med? Jeg kan lige videre, min det er så upassende. Det bliver bare lidt sjovt. Nej, de to de er meget forskellige. Okay. De er ikke engang samme størrelse. Nå. Det er de altså ikke. Okay. Ja, det ligner min telefon rigtig meget, den der. De er de sammen? Det er lidt pisse, at man kan åbne for kameraet. Du havde ikke låst den. Det kan man så alligevel, selvom den ikke er låst. Ej, jeg kan godt lide at sidde med det her, mand. Nu forstår jeg, hvorfor du hele tiden gør det. Hvorfor har jeg to kameraer? Nej, det er grimt. Ej, du er ikke. Det kunne jeg bare fortsætte. Jeg sætter noget fed musik på. Og sådan. Der er så ingen skader nu. Jeg filmer nøgenhed. Men det lød som om, det sprang lidt i luften. Det sagde sådan her. Det sagde puff.
Hvis man skal have øjenkontakt med publikum, så er det jo meget, meget vigtigt, at man lige tegner sine pupiller op. Værsgo. Tak. Tak. Nej, vi har lige blevet enige om, at vi skal finde en til Martin i aften. Altså okay. En dame. En dame? Ja. Vi skal ikke annoncere det efter forestillingen til publikum. Jeg synes, det er en god idé. Der er blind dates på oppe hele. Blind dates. Ja, for mig er det blind date. Optager du lige nu? Ja. Jeg står bare for endet. Nu optager jeg igen. Du skal ikke ryge indenfor. Du skal ryge indenfor. Lad være med det. Åh, ja. Har du sat til at optage igen? Jeg skulle sige noget. Vi prøver lige at cut en gang til. Ja, tak. Gør han det igen? Nu ryger du indenfor igen. Jeg skal til at... Jeg suger lige mod til mig for at få sagt noget.